ikke kommet 2 år og 30 år. Det er mærkeligt. Har de dræbt de andre? Det er jo egentlig dem numre, og så er det jo noget, der er ældre. Ja, ja. Det er jo en særlig. Det er jo ikke den måde. Det er jo ikke sådan. Det er jo ikke sådan. Det er Ja, så er det. Men det er jo sjovt, ikke? Det var så roligt. Ja, det er jo så dengang, at de så havde fået lavet lige, da han var pækket. Det var efter bare 8 i kassen, så var den helt anden lyd. Så var det de gamle gange, hvor de gik ned. Det var sgu sjovt. Og jeg blev både stødt af det. Så var det ikke starte med. Ja. Ja, det tror jeg, jeg har. De er meget fredelige, de der. Hvad vil du nu, Kis? Nu vil jeg bare se, hvad der er i. Okay, hvad vil du se efter? Jeg vil se efter, man kan finde en kold tavle. Ja. Yngeltavle. Så lidt billeder. Hvad er det, hvad er det, du ser? Hvad er det der? Er det yngel her, det der? Nej, det er øverste honning, der var kun de lille smule yngel nede på. Men det, vi så leder efter, det er tavler med meget yngel. Ja, det er det, vi skal passe. Og så helst en honningtavle med uforsejlet honning. Det kan godt ske, vi skal ned i den ned. Den der er rimelig. Den er da fin, yngeltavle der. Ja. Er det yngeltavle? Vil I helst have en åben yngel, eller vil I helst have en lukket yngel? En af hver. Ja. Hvad siger du? En af hver slags. En af hver slags. Okay. På den der skal vi skrive. Tager vi den der? Ja, den tager du. Okay. Hvad skriver du yngel på? Eller et til? Ja, den tager så et til. Så skal vi finde en med noget åben yngel. Kan der åben yngel? Det ser meget fredeligt ud. Nej, tavlefaste. Det er helt frisk, og så... Vil ikke små? Vil det flyve ud for jer? Fuldstændig. Vil du ikke træde lidt tilbage til det? Ja, det er ikke 3 uger. Der kommer nye, friske bier til. Det er så bredskulder, den her. Nej, hvor det er noget. Så kommer over i aflevelkasten. Så må det komme på den der. Så må det holde det der. Det er derfor, vi piller de dronning til det. Det laver ikke. Vi kan godt fejre med nu. Og så lader man lige. Er det en drone, den der store satan, der går der? Ja. Jamen, jeg synes, der er for lidt brændt, så lige udebart. Ja, i det hele taget, ja. Nå, der er god nok plads. Jo, det er en kumuskik. Ej, jeg synes ikke, at der er ikke nok. Nej, jeg synes også, det er afhus. Det kunne godt være. Hvad siger du? En polvue, en foder og to yngre savner. Vi kan prøve at se. Den har den. Det glinter. Og det glinter. Vi har kun den der, så. Indbæring, hvad vil det sige? Det vil sige, at det er nektar. Kan vi snuppe den der? Ja, den der tager vi. Det synes jeg. Det er en med åben yngel, eller hvad? Ja, den her, ja. Så skulle du åbne, hvis du ved det. Har du selv ved, hvad du ved? Ja. Så kommer den der først, og så kommer den der næste. Ja. Hvis vi nu tager 2 yngeltavler med for sejlet, så ser det lige pludselig bang, og så kravler der alt det yngel ud på én gang. Og så er det ligesom det. Det er bedre, at vi får sådan en glidende overgang over et stykke tid. Hvad siger du? Det er også meget for sejlet. Prøv lige at vende om på den. Er den også godt nok? Kunne man ikke godt tage 2 for sejlet på den her også? Ja, så er det flere tempe. Efter hvad jeg har læst mig til. Det skal nok også virke. Jeg kan bare bedre lide, at der kommer frisk yngel til. Ja, så skal vi Men nu er jeg bare lidt forvirret, fordi jeg har læst ham der Bartoldis nyhedsbrev ned for året. Og han siger netop ikke, hvad sker der. Men det er jo så de her forskellige skoler, man går i. Ja. Skal helst heller ikke være en, men det gør ikke så meget. Men den anden, den er fin, den som vi havde der. Ellers skal du ned i den næste og se, om du kan finde en, der er. Altså, du får jo løsningen, hvis du nu svarer mig på, hvorfor ikke skal der ikke? Det er fordi, så vidt jeg kan forstå, at så kommer der laver din dronning ud, og det er det, vi lige præcis. Ja. Så hvis nu du tager ikke i, så skal du bare en uge senere hen og fjerne dronningesæder af. Så er det okay. Ja. Okay. Så sidder en, der viste, at man kunne bare flytte dem op ved siden af honningen.
så var man sikker på, at dronningen ikke kravlede med derop, og hun ikke lagde flere æg, så hvis man løftede... Så har du dronningen, så har dronningen givet dig på. Ja, ja, så har man ikke kravlet, så er der ikke æg i. Der er mange måder at gøre det på. Ja. Mm. Men skulle det være bedre, end at vente den uge? Så er du fri for at pille dem af, for så begynder de ikke at lave en dronning, kan man sige. Og så er du sikker på, at der er lukket øggen, og så kan de ikke lave... Så er der ikke mere flere æg, de kan have dronning. Gorm, hvad er det for en tavle, den der? Det er en bitavle. Nå, ja. Kan du komme det nærmere? Norsk normalt mål. Nej, det er en pollentavle. Altså, så kan vi tage en derovre, og vi kan godt gøre den dag, så bare skrive på. Så sætter man en ny tavle ned. Ja, der hvor du har taget den gamle op. Det er vigtigt. Jeg slæver det i vildby. Skal jeg holde den? Ja. Åh, de spørger mig noget. Mm. De der er gang i. Det er de der droner, der laver også tegn. Ja, skal vi have lidt røg på? Er der mange droner i øjeblikket? Det er højsæson for droner. Ja. Hvorfor er det det? Det er jo det, skal parre. Det er jo det. Det hænger sammen det hele. Ja. Det er næsten ligesom at være i skole. Fuldstændig. Du bliver også, du kommer til eksamen til sidst. Og hvad er det der, Jan? Det er en dronetavle. Hvor har I set dronningen eller? Ja, vi har set, hun går derovre om 3. Det er også dronningen. Det så ud som, hun huserer mest op i andet magasin. Men er det rigtigt forstået, når du så har lavet din aflægger, så hvis du vil fremskynde processen med dronningen, så bruger du den her lille kimekasse, fordi det kun tager 7 dage. Hvis du vil have peget din dronning, ja, hvis vi kører med udpeget, så er det hurtigst at gøre det ved en kilekasse. Og hvordan kan det være? Fordi de føler sig mere presset, så de gør hende mere hurtigere klar. Og kan man nu bare blande de to sammen bagefter? Ja, så tager du dronningen, den parrede dronning, og så lægger du den til en aflægger. Ja. Mm. Men du bruger også kildekassen. Hvis du har en stor familie som den her, ja. Og nu siger du en dronning i 2-3 år. Du er da ikke meget fuld i henvendt, så vil jeg henvende ind i. Har man typisk en kildekasse, og så er den blevet parret, så skal du ind. Altså en ny. Ja, en ny. Man køber så en ny. En ny uparret. Hvad fik I der den sidste der? Var det for en tavle? Det var pollen. Det var pollen, okay. Ja. Den ene familie, jeg har fået kig ved, det er en hvid dronning. Ja. Så tager vi de der tavler, som vi har mærket. Mm. Og den ene er 3 tavler. Og der tager vi så pollentavlen først, og så åbent og lukket yngel bagefter. Og så sætter vi noget honning med ned også, som vi så lige åbner for, så de kan komme ind til det, når det er åbent. Der må ikke være forsegling på, så kan de ikke komme ind og få det. Eller det kan de godt, men det er for svært. Det er nemmere, hvis man lige ridser med. Det er en fin. Ja. Og så resten fylder man så bare op med kunsttavler. Det er jo sådan en smag til. Jeg synes, der er for meget forsegling på en tavle som den her. Nå, men så, hvis han åbner den, ja. Jeg synes også, den er på. Altså, jeg synes, dem vi havde før, herhen, hvor der kun lige er en lille smule forsegling ind i midten, lige åbne den og pege det næste måske. Men det kan vel se meget anderledes ud den dag, han skal lave den. Jamen, det her bliver nok ved med at gøre sig. Oh, ja, selvfølgelig, ja. Hvis han skal til det i morgen, så er det man nødt til at åbne, men der er stadigvæk noget, der er indbærende herude. Og på landet, men det er der også brug. Ja. Er du bedre anderledes? Det er bedre at give ham den. Ja, der er en lille morske. Har jeg en bil, der kolder rundt herinde? Og de skal så, ja, de har ikke sådan vildt i de ører. Ja, det gør det jo. Men det er bare fordi, man siger, at det er godt, hvis det er lidt åbent, ikke? Jo, det er rigtig godt. Det skal være så. Det er lige her revet. De får de her små vokslæder at bygge på. Så får de et foderrum, der er fyldt op med foderdej.
Og der er egentlig foder nok til, at det kan klare sig i 3 uger. Så synes jeg, vi egentlig bare er en god parret. Dronningen i kassen her. Sammen med bier. Og så er der en stor. Så 4 uger. Eller vi lader den stå. 19 dage er det. Og så skulle hun gerne være i æglægget. Okay. Nå, hvis hun ikke er det, så kan man godt smide den ud. Så bliver det ikke sådan noget. Nå. Hvad så, når du tager dronningen på det her, kommer over i en lille boks? Hvad så med resten? Nej, 14 dage. Den hælder vi bare ud. Ikke? De er 14 dage. De er ikke brugstige. Kan man ikke smide dem ned i? Dem kan man ikke få sammen med noget. Det spilder krudt og... Der er nogen, der gør det. De vender deres... Paringskasse på hovedet, lægger, tager det her plastik af, lægger et stykke avis på, og så lægger den ovenpå, den familie, de vil skifte ind i. Og så knæver de aviser væk, og så kravler de der bier, der nu er her, ned i familien. Ja, det kan man gøre. Men det er jo forholdsvis få. Ja, det gør jeg også. Og jeg ryster... Hvor mange tavler ryster du fra? En eller to. Ja, alt efter hvor meget det er tæt, de sidder. Meget mere tæt end det der. Jeg ryster normalt for 3 tavler. Okay. Så man tager 3 tavler med bier på, og ryster... Fra åbent øvrigt tavler, eller hvad? Ja. Eller bare det er ikke indtaget bare. Det er ikke sådan. Bare 3 tavler bier ned, så der er godt med bier i. Ja. Den der afdækker. Ja. For nogle af dem vil jo så søge tilbage i trækbier. De vil jo søge tilbage. Ja. Derfor er man nødt til at have så mange med, som man vil. Men amagerbierne, som bliver der, de skal jo nok blive der. Ja. Så har jeg et spørgsmål. Ja. Nu har jeg jo nogle jomfrutavler. Ja. Kan det være en fordel at sætte dem ned? Nej. De lugter for meget af sukker. Ja. Okay. Så de vil tiltrække ruderbier. Så bliver din aflægger rodet ud. Du skal nok også... Du skal bruge kunsttavler. Helt rene. Og så luk flyvespalten. Ja, det er godt. Ikke lukke flyvespladsen helt, men sådan der kunne have en lille... Ja, selvfølgelig ikke lukke den. Nej, ikke klart, men altså... Indsnævre flyvespalten, sådan at de bedre kan forsvare sig. Ja. Kan man lave en aflægger for lille toppen af et eksisterende sted? Nej, fordi den dronning, du sætter til, hun skal jo ud og parre sig. Det vil du da gøre, fordi... Og det kan hun jo ikke, hvis der er... Det kan hun ikke. Det er heller ikke, hvis der er et eller andet sådan med tæt sluttende net omkring, så man havde et hul her også. Så kunne man godt sætte et larm. Vi kan godt tage boremaskinen og bore et hul her, vi kan gå ind og ud af, og så sætte det. Den der stikker. Ja, faktisk en af mine gamle, jeg har jo nogle gamle kasser af en. Og de her under hundtaget her, der bruger et hul. Det er et hundudgang, det er et hundudgang. Ja, det har jeg tit tænkt på. Hvis han løfter tavler op over gitter med dronunger lige, så skal det også komme ud af sted. Nå, det er jo sådan, det er. Okay. Men Kis, så vil du sætte de her 4 tavler til og ryste bier. Gør du så mere? Nej, det gør jeg ikke. Og så sker der det, at for de der, sådan som Kis hun laver den, så de her små laver, der var på den ene tavle, så vil de selv lave en dronning for den. Men det kan man ikke nu. Det er for sent. Det er for sent på året, ja. Det skal man gøre tidligt på året. Ja. Fordi sådan en, de skal til at lave selv nu, jamen der går jo... 3 uger inden. 3 uger, ja, cirka. Ja. Ja. 16-17 dage inden den bliver... 17 dage inden den kryber. Ja. Og så går den et par dage før den bliver kønsmoden, og så flyver den så ud af parret sig, og så går der et par dage mere. Jamen så går der en måned før den begynder at ligge i. Så er vi henne i august, og så skal den familie til at vokse i størrelse henne i august. Og det, der når man ikke få nogen vinterbier, nej. Så man laver aflægger nu, og så kunne man... Nu har jeg taget sådan en celle med, som er en række ud. Men så skal man sætte sådan en. Og det her, det er jo så sådan en dronningcelle, der kryber om 2 dage. Og hvis man sætter den der imellem et par rammer, så udgiver den så meget feromonduftstof, at bierne i ens aflægger, de kan dufte, at her er en dronning, eller her kommer en dronning om kort tid. Så begynder de ikke at lave, dronninger. Men det er lidt, det er lidt svært at have med at gøre, fordi hvis man ryster med den her lidt for meget, så går den i stykker, så dør den. Ja. Så er det lidt lettere, man kan se der er liv i den, når den kravler rundt. Hvor følsom er den for temperaturforandringer?
Det er noget følsomt overfor. Ja. Men ikke sådan vildt meget. Nå. Hvis det bliver koldere, så klikker den bare senere. Ja. Mere hvis det bliver varmt, så bliver den altså grillet. Okay. Okay. Så det, at du har den ude fra familien i 12 timer, det gør ikke noget? Nej. Okay. Hvis det er køligere. Jamen det er det jo altid. 36-35 ja. Grader. Ja. Altså her, der er jo 18 grader nu. Det tager det ikke skade af. Nej, det klikker bare senere. Ja. Derfor, når man laver de der, og man har en lille varmekasse, så skal det være temperat, så skal man jo køre med en fast temperatur hele tiden. Ja. Hvordan sætter du sådan en fast? Jamen, jeg trykker den egentlig bare fast mellem to tavler. Okay. Så hænger den der. Ja. Det går egentlig fint. Men som sagt, det er lidt noget bøvlet noget, for man kan ikke se, om der er liv derinde. Nej. Og jeg kan huske sidste år, hvor jeg arbejdede nede på Paul Erik, så var vi sådan en bigård og sætte 42 til. Der var ikke en eneste 42, der klikkede. Så havde vi lige rustet lidt for meget med boksen, de var i, eller de havde haft det. Det kan måske godt tåle. Eller de havde haft det lidt for varmt. Og så, ja, så bliver det ikke til noget. Så det er, jeg synes ikke, det er for nybegynder. Men jeg tænkte sådan lidt med Christian, som selv lavede sine dronninger og sådan noget, så synes jeg, vi skulle se det her i dag. Jeg har et spørgsmål mere. Ja. Se, min plan er så, at nu laver jeg en ny familie, og der sætter jeg en par dronninger. Men jeg vil gerne have den familie flyttet med det samme. Det vil sige, at jeg laver den om aftenen, og så flytter jeg den. Fordi jeg vil også godt have nogle trækbier med, hvis det er muligt. Ja, så skal du flytte mere end tre familier. Ja, den skal også flyttes til Ryd, så det er ikke noget problem. Men hvordan får jeg sådan en godkendt? Du mener flytteattest? Ja. Jamen altså, hvor... altså, jeg er nødt til at flytte den der, jeg laver familien. Man skal syne mindst, eller højst 14 dage, inden man flytter bierne. Det vil sige, det er bierne, der skal synes. Det er yngleleje, der bliver synet. Okay. Er det sådan, er det noget, du gør? Det kunne jeg gøre. Ja. Det er en kyndig biavl, der gør det. Ja. Hvordan får jeg fat i sådan noget? Ja, jeg gør ingen til dig, men altså... Ja. Nu har jeg lige set de der to yngletavler, du har brugt. Ja. De ser fint ud, så jeg kan også skrive sådan en rapport til. Det står der på medlemslisten, hvem der er kønt i bierne også. Jo, det gør det. Hvad koster det egentlig, hvis man skal have gjort det sådan bare ellers? Hvis man skal have en attest, jeg tror 150 kroner. Det okay. Synes jeg, vi plejer, jeg plejer. Eller, en gang har jeg prøvet det, der gav 150 kroner. Fik jeg for at få en attest på det. Ja. Så det er ganske selve familien, man tager den fra, der skal synes, før man tager den. Og nu har du fået den synet. Jeg er jo forestillet mig, at det er jo den nye familie, jeg har lavet, der skal synes. Nej. Ja. Det er en af de ting, jeg ikke har kunnet læse mig frem til. Selvom jeg synes, jeg har læst mig. Ja. Ellers så kan du også bare tage 2 kilo bier og en par dronning ned på kunsthavet, så er det ligesom svært at flytte den lige så trods af det. Åh, oh, ja. Man kan undgå alle regler og sådan noget. Det er ikke altid, det går godt. Det er jo nogle gange, hvor det ikke kan lade sig gøre at syne en familie. Hvis det er for langt hen på året, der er ikke noget yngleleje og sådan noget. Så siger man, okay, så må vi vende tilbage, når der kommer en yngleleje i april måned. Så kommer man på det tidspunkt og syner den. Man laver en flytteattest, men man siger bare, den kunne ikke synes. Og så gør man det senere. Jeg kan godt se, at vi flytter et test her på, at der er sådan nogle afkrydsninger, der hedder et eller andet måned. Ja. Jeg tror, jeg er med. Jeg har lige et spørgsmål. Hvad hedder det? Peter, vores mentor, han snakkede om, at man skulle fodre, når man lavede en aflægger. Det skal man også. Det skal fodres rigtig meget. Men det er jo bare, I sagde, at vi fylder op med kunstavler. Ja. Men den skal have foder også. Den her fodertavle, vi giver den, det er nok til den første uge, mener jeg. Og derefter, efter en uge, så giver den sådan en 2,5 kilos foderdejpose. Og så efter 2 uger mere, så får den sådan en igen. Okay. Så der er bare nogen, der siger foderdej, og nogen siger sukkervand. Ja, sukkervand, du er ikke i en aflægger, fordi det giver meget duft fra sig. Og så de bier, der er i nærheden, de kan dufte, så går de ind og røver din lille aflæggerfamilie. Så var noget med 50 meter, det lærte vi sidst. Så skulle man bare flytte den, for de kunne ikke finde ud af det også. Det er måske også rigtigt, men de kan stadigvæk lugte. Okay. Så skal du i hvert fald skifte dit sukkervand ud med foderdej. Det er en eller anden grund lugtløst, det her foderdej. Okay. Så kommer der ingen røde bier. Okay.
Jeg synes, Peter, sidste gang, der snakkede han om, at man kunne godt give en sukkerbøn, man skulle bare fodre den om aftenen, og så skulle man huske, at have plastik på, og så skulle man... Og så skal man håbe, at de tager det hele i løbet af natten, og så... Ja, ja, det kan godt ske, at de får risk, ja, det ved jeg ikke, men ja, okay. For jeg har faktisk gjort det derhjemme, ved siden af, den står ved siden af den familie, jeg fik på VX. Der har jeg fodret den med sukkervand. Den aflagde der. De har ikke stået til derinde endnu. Men, det kan også godt være. Men du har jo Christian, som ligesom er mere erhvervsbjergler mind, ikke også? Og han arbejder altså om dagen, og hvor der er gang i det hele, og det skal gå hurtigt, det skal være effektivt. Derfor har han den løsning. Så har du Peter, som er hobbybjergler, og siger, jeg er hjemme kl. 7 og kl. 8 om aftenen, og jeg kan godt gå og chatte lidt med det. Det er ikke noget problem. Det er der, tror jeg, den ligger. Den her uge, man ellers venter, hvor man efter en uge klikker dronningen selv af, det kan man spare ved at sætte en sælge. Men det kan jeg endelig løbe. Vi skal have fundet nogle bier til vores kilderkasse. Tag bier på. Så er det cirka... Det der skal jeg sådan ikke... Har vi noget? Det der skal jeg sådan ikke... Kilderkasse, det er cirka det, der sidder på det antal bier, der sidder på en tavle. Og så skal vi helst ryste dem fra en yngeltavle heroppe i anden kassen, fordi de gamle bier, som vi vil helst have unge bier i en kilderkasse, de er bedst til at vifte dronningen ud af parser og pleje hen. Og de unge bier, de er nu engang omkring de her yngeltavler oppe i anden kassen. Trækbierne, de overnatter sådan mest hernede i første kasse, eller oppe i Hvis I er i tvivl over, hvor mange bier, så siger man 3 deciliter. Nu var dronningen jo. Så tager simpelthen en mælkekarton, skærer en tredjedel af, den yderste en tredjedel, og siger, den skal fyldes op. Så har man det, der skal bruges. Kan man det? Kan man sagtens. Hellere for at putte den ned i en spand, drøste den ned i en spand, og spark til spanden, så de trækbierne flyver op, så har du ammebierne, som du samler sammen og hælder ned i kilder stadig. Var det ikke i tredje eller fjerde? De bier, der flyver op, er vi ikke interesseret i? Det er trækbier. De gør det ikke. De kan nok heller ikke så meget. Kan godt, men de bliver dernede. Tager du 2 nu, Christian? Ja, det er fordi, der var ikke så vildt mange bier på den første der. Så du tager lige sådan der. Og så... normalt så har de her bier godt af at stå minimum sådan en 11-12 timer. Men det kan vi jo som grund ikke gøre lige nu. Men det skal som nok virke alligevel. Hvordan står bare sådan der? Nej, så man sætter dem i en spand med noget, med lidt foder, så de har lidt at spise på. Hvorfor kan du ikke bare putte dem i kildekassen med det samme? Det kan vi også. Og så står de i 2 døgn? Ja. Et koldt sted, uden man åbner den? Ja, et døgns tid, og så sætter dronningen til. Nå, okay. Du kan også sætte dronningen til, så det bare med stå. Ja, men det er, det er lige lidt bedre, hvis man lader bierne stå uden en dronning i et stykke tid, før man sætter dronningen til. Okay. Typisk sådan et... 11-12 timer, så lige føler sig en lille smule dronningeløs, så bliver det lidt gladere, når de får hende her. Mm-hmm. Ja. Og nu kan vi jo se, hun kravler vanvittigt hurtigt rundt. Så hvis vi lige går hen ud, så er hun til at... Er det fordi, du vil have fat i hende med fingrene, eller hvad? Ja. Fugt på hende. Ja. Nej, det er også for at få duften af hende. Og duften af de andre, vi er klauske, og de andre bier våde. Så føler de sig jo helt fuldstændig på bar bund. Kender, du kan blande bier fra forskellige familier. De er helt tomolumske og accepterer det. De slår sig ikke. De der bier, som kravler ud af den der nu, de flyver bare rundt og som tosset, eller hvad vil de gøre nu? De er jo lige hjemløse. Ja, de kommer ikke ind. De bliver ofre. Ja, de bliver for dem. Ja.
så er det bare en skovl, eller hvad? Ja, det har man jo med et eller andet af skovl med. Kan vi ikke sætte den ned på jorden, så kan jeg fotografere, mens du gør det. Ja, det er rigtig godt. Der er det vigtigt, at man ikke har handsker på, ikke? Og du gør det altså, hvor du vender bunden i vejret på kilerstedet. Jamen det her, det er sådan, det er ikke, det er faktisk ikke en kilerkasse, det er sådan en anden okay. Tikkebjergkasse hedder den. Ja. Den er lavet, så man skal fylde den fra bunden. Okay. Så det, nu er, har vi jo så dronningen af bier i. Og så skal, den ikke æde sig ud, som man gør ellers. Nej. Vi skal lade sig ned, hvor de bor. Jeg synes altid, jeg får kreds i det, når jeg det er mange gange gode til kassen, og så drejer den lige stille om på pladsen. Så når de sådan noget. Den her kasse, den skal jo så nu stå et par dage, før vi åbner den. For ellers så flyver alle de her bier egentlig bare væk. De skal lige stå og vente sig til dronningen og føle, at de er, har et, et nyt lille hjem sammen med hende. Så vi lader den stå. 2-3 dage. Og helst sådan lidt køligt under 20 grader. F.eks. i en bryggersæt og sådan noget. Og så efter der på tredje dagen, så kan vi så sætte den ud i et område, hvor vi ved, der er droner. Og så drejer vi lige den her rundt, og så kan de så flyve ind og ud der, og så vil dronningen rimelig hurtigt flyve ud af parser. Jamen, hvor ved du, hvor der er droner, ikke? Men det gør de. Jamen, det er der for eksempel her, hvor vi har vist der. Vi har lige set, der er masser af droner her. Okay. Så det er typisk ens egen bigård, man lige sætter der. Ja. Okay. Men jeg synes, nu kan jeg ikke huske, hvor skal vi være om 14 dage, Jan, kan du huske det? Lige. Så vi kan se den. Men vi kan jo kun tage den med til Lene, så, og så kigge på den der. Ja. Du og det? Ja, det kunne vi sagtens gøre. Men kan du så ikke bare selv tage den, eller skal jeg tage den? Nu må jeg ja. Okay. Så, ja. Lad os sige det. Godt. Med tre udgange på, kan du lave det samme nummer tre gange i den? Bare ved at drysse bier ned. Vi er ikke helt med på, hvad du mener. Altså sådan en stadekasse som den der. Den her? Nej, nedenunder. Den her, der er det. Den der. Det er magasin. Med skillevæg. Med skillevæg. Ja. Jamen, det kan du bare lave tre aflægger i. Yes. Ja. Jamen, det var det, jeg spurgte til mig før. Ja. Det kan du være egentlig. Ja. Okay. Ja. Det hedder sådan stadig. Ja. Men i stedet for, altså man kan jo tage tavler, altså som du siger, tre aflægger, ikke? Altså tage tavlerne bare og sætte i gang af tre af hver, ikke? Ja. Og så kører vi med friske dronninger. Ja. Ja. Det kan du godt. Det er også det, jeg gjorde. Ja. Med begrænset held. Med begrænset held. Ja. Men hvor sidder udgangene, de der tre? De to af dem går ud af det normale bundhul, selvfølgelig med opdeling og så videre, så de ikke kan... Hvor langt er det cirka imellem? Hvad tænker du på? Flyvehullerne for de ligesom, forskellige ligesom dårlige. De sidder ligesom her? Ja. Okay. Så tror jeg måske, det er det der problemet på, at det går galt for dig. Okay. Når hun nu flyver ud her, ja. Og så flyver der en ud her, ikke? Og så klodrer de rundt i det? Jeg tror, de klodrer rundt i, hvor de skal flyve ind. Så havde de siddet med udgang til hver sin side, så havde der haft større chancer. Ja, der sidder så også en på bagsiden. Ja. To til en. Men de to på den ene side, de sidder tæt, altså i sagens natur, ikke? Ja, du er ikke. Det er nok det. Okay. Så knalder der jo flere til noget, dem der flyver den anden vej, måske? Nej, det er det faktisk ikke. Men det er jo hvem, der kommer først hjem. Ja. Hvis du sidder på hver sin side, hvis du lader den med to, og ja. Så har flyvehold til hver side, så plejer det godt for begge okay. to. Ja. Men man skal jo sige, ikke, at det der med et par dronninger, man skal ikke forvente 100% resultat. Altså en Nej. God dronningeavler, han regner med 80% befrugtede dronninger. Ja. Og mange af os andre, der har lavet kilekasser, ja, vi har oplevet både 10 og 20% held måske, ikke også, og nogle gange rigtig godt. Men jeg tror da meget, at betydningen er, hvad er det for nogle bier, vi får ned i kassen, i kilekassen? Er det unge arbejderbier, så går det, det er i hvert fald større chance for at gå godt, at en masse gamle trækbier med, så dur det ikke. Derfor så kan det være rigtig godt at lave en kilekasse en solskinsdag kl. 12. Så får vi ikke alle de der trækbier med. Ja.